så har de lige masse. Hvis nu der er mulighed for, at vores kvælstof det falder af, det ene kvælstof vi havde, det falder af, så laver vi lige den her diagonal. Så betyder det, at nu begynder vores fragmentjord at være ude. Nu er det ikke så let mere, fordi der er kvælstof i. Det her, det var den almindelige måde at bruge kvælstof på. Så har vi jo også lidt mere udvidet, nemlig at hvis vi kun har kationer, så kan vi have en bevægelse i begge retninger, hvis vi har kvælstof i vores molekyle. Hvis vi har et lige antal kvælstof, så kan et af kvælstoffen forlade molekylet. Hvis vi kun har et kvælstof i, så kan det kvælstof forlade molekylet, og så har vi sådan nogle bevægelser i den her retning. Hvis vi har et molekyl med et ulige antal kvælstof, så kan det her kvælstof forlade molekylet, og så bliver vores fragmentioner, de bliver ulige også. Det her det skal I kigge på, når I har en opgave. Og prøve, og det gør vi også, når vi repeterer i morgen. Men det er den udvidede kvælstofregel på alle mulige måder. Men husk, lær den almindeligt. Ingen kvælstof eller lige antal kvælstof i molekylet, så er moltoppen lige, fragmentionerne de er ulige. Hvis I har et kvælstof, og det sidder godt begravet i molekylet, så er moltoppen ulige, og fragmentjonerne de er ulige. Det er den almindelige. Så hvis vi nu kigger på det her molekyle, og prøv at kigge ved de lave masser. Vi ser, der er en top ved 105, der er en ved 103, der er en ved 85, der er en ved 69. Det overvejende i det her molekyle, det er, at det er ulige masser. Kan I se det? Vi laver masser. Hvis vi bruger kvælstofreglen, så betyder det, at nu går vi fra at bruge de lave masser og sige, her er der ulige masser. Det betyder, at der er formentlig et lige antal kvælstof i. Det betyder, at vores moltop skal blive forventet ved en lige masse. Og det var den, der skulle have været 186. Så vi bruger den her til at sige, hernede der er der overvejende ulige masser. Altså er vores moltop en lige masse. Den her, prøv at se, kigger på den. Det her, det var en fragment jo. Lige masse, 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 lige masse. Det betyder, at vi skal forvente, at vores moltop er. Det er en ulige masse. Så det er ikke kun moltop, vi bruger. Det er altså også det nedre aspekt. Hvordan er det med intensiteten af den her moltop? Jamen, hvis vi nu laver konjugation, et stort aromatisk molekyle, så betyder det, at det er lettere at ionisere. Og vi har kun stabile bindinger, så betyder det, at vores moltop er rigtig stor. Så moltoppen stiger med konjugation. Den falder med forgreninger. Det skal vi lige se lige om lidt. Men grunden til, at den falder ved forgrening, det er jo, at molekyler har med at gå i stykker, der hvor der er forgreninger, fordi vi får mere stabile carbocation. En tertiær carbocation er mere stabil end sekundær end en primær, så det er altid ved forgreninger. Det ved I godt, fordi den måde, I har lært EMS indtil videre, det er bare, at I slår nogle streger, hist og pist. Og det gør jeg jo der, hvor der er forgreninger. Men grunden til det, det er, at vi kan danne stabile carbocation. Og endelig så stiger den med, vi laver ionisering. Og her er der en tabel, som I skal begynde at bruge. Jeg ved ikke, om I er begyndt at bruge den, eller så skal I begynde at bruge den. Det er den her. Den siger noget om moltoppens størrelse. Og den er inddelt i 4 kolonner. Allerførst efter forskellige molekylvægte. Og så herude, hvornår man ser, at den forsvinder. Det I gør, det er, at I finder nogenlunde, hvad molvægt vi snakker om. Og så er der alle dem herovre. Det er forholdsvis stabile molekyler. Den her, det er ikke et stabilt molekyl i sig selv. Er nogen, der ved, hvorfor vil en cyklisk forbindelse have en stor motor? Det vil den, fordi man skal slå på med hammeren 2 gange, så den går i stykker. Man kan godt slå med hammeren 1 gang,
så kan det godt være, at den her binding den går over. Men molekylet hænger jo stadigvæk sammen. Så er man nødt til at slå på dem en gang til, før den egentlig falder fra hinanden. Ikke? Så de her cykliske forbindelser, de er ikke specielt stabile, men de hænger stadigvæk sammen efter en fragmentering. Men det I kan se, det er nede i den anden ende hernede, der har vi en acetat. Hvor mange tror, at en acetat det er stabil? En acetat det er sådan en, man laver for at lave en beskyttelse midlertidigt, og så kan man hydrolysere den bagefter. Det er altså ikke et stabilt molekyle. En alkohol, især hvis den er færdig, det er altså ikke et stabilt molekyle. Og derfor kan I se botoppen, de er enormt små. Meget forgrenede molekyler. Der er også meget, meget små motorer. Hvorimod, hvis vi går længere opad, så ser vi en tydelig motor. Så når I skal have udpeget en motor, så skal I gå ind og bruge den her tabel til at sige, om denne her nu har en rimelig størrelse i forhold til den funktionelle gruppe, som I har bestemt ud fra IR. Prøv at se her. Herovre har vi en almindelig alkan. Hernede har vi en alkan med en benzingruppe. Her er der en konjugeret gruppe. Vi har lavere ioniseringsenergi. Jeg kan se motoren hernede, den er større end herovre. Hernede der har vi igen vores dekan. Hernede har vi sådan en forgrenet en. Det er klart, at den her vil have en tendens til at gå i stykker. Der. Eller der. Og denne stabile tertiære carbocation. Forgreninger nedsætter stabilitet, fordi vi kan lave stabile carbocation. Endelig så med ioniseringsenergi, hvis vi sammenligner en alkohol heroppe med en thiol, så en thiol den har D-orbitaler, så det er lettere at ionisere. Lavere ioniseringspotentiale, så ser vi en rimelig motor. Hvis vi derimod har alkoholen heroppe, så er der stort set ingen motor. Så det er den måde, jeg forstår det på, det er, hvis nu at vores atom, at der er alle elektroner, de er sat fast med rigtig gode postelastikker. Så når vi skal rive den her elektron fra og hiver i den, så skal vi hive rigtig meget, og på et eller andet tidspunkt, så får vi altså overtaget og taget den med os, og så svirper det her elastik tilbage. Og så går molekylet i stykker. Så elektroner, der sidder godt fast, de leverer så meget energi tilbage i molekylet, at det går i stykker. Sådan forstår jeg det. Yes. Så når vi så det her, det var igen den her isotopopgave, vi havde, så kan I se, moltoppen, den er rigtig høj, det er faktisk næsten basetop. Det betyder, at vi allerede nu ved, at det her det er et konjugeret molekyle. Derfor var det rigtig smart at gætte på, at kulstof-brintforholdet var 1:1. Som udgangspunkt. Det her det er noget meget stabilt. Prøv at se. Moltop. Jeg sagde, at der var ikke noget i intervallet 4-14. Og nu er der nok nogen, der vil hæve, at der er jo en top ved 143. Men det er altså en isotopisk top. Det vi snakker om, det er en fragmenttop i det der interval. Og der er der ikke nogen. Den der ved 143, den kommer jo i bund og grund fra 140, og så nogle isotoper derpå. Men intervallet 4-14 er der ikke nogen fragmentzone. Så intervallet fra 21 nedenefter, altså det vil sige ved 134, og så hernede til 130, der er heller ikke nogen top. Og det vil sige, at 155 det er en god kandidat.